HF og VUC Roskilde er dit uddannelsescenter. Vi har en afdeling både i Greve, Køge og Roskilde. Vi er ca. 150 ansatte. HF og VUC står for voksenuddannelse. Man skal være 18 år for at starte, dog på den 2-årige HF optager vi elever direkte fra 9. og 10. klasse. Vi tilbyder mange forskellige uddannelser og hold. Man kan læse 9. og 10. klasse, kaldet AVO. Man kan læse HF enkeltfag og selv sammensætte sit skema. Nogle tager enkelte fag, og andre stykker det hele sammen, så det giver en hel HF. Der er også 1-årige pakkeforløb som pædagog eller socialrådgiver. Og så har vi selvfølgelig den 2-årige HF, hvor vi har nogle forskellige linjer at vælge imellem. Vi har også kursister, der læser HF på e-learning, altså læser online og afleverer opgaver. Hvis man er ordblind eller måske i tvivl om det, har vi et stort læsestavecenter. Her får man gratis test og hjælpemidler, og der tilbydes ordblindehold, hvor man er maks 6 personer. Og så på HF har vi den helt særlige ordblindeklasse. I Roskilde nyder vi godt af den centrale placering, midt i byen og tæt på stationen. Vi har gode faciliteter med en lækker kantine og et flot studiecenter. Lærerne er engagerede og brænder for den gode undervisning. Der er ca. 3.000 kursister på HF og VUC Roskilde, og de fleste er mellem 18 og 24 år. Nogle lærer her hver dag fra 8 til 3, og andre kommer en gang om ugen eller på aftenhold. Vi har plads til alle og lægger vægt på respekt for hinanden og et godt fællesskab.